Jeg bliver jo tit drevet af en meget, meget spændende udfordring. Også en, hvor der er mulighed for at gøre en forskel. Så det behøver ikke at være let. Det må gerne være kompliceret, men det skal være noget, der, som jeg finder virkelig interessant, og hvor der er store muligheder. Og det er jo klart, at der er forskel på de to virksomheder. De er i to forskellige markeder. Men der er dog begge to, at de er familieejede, de har det lange sigte, de har altså stor beslutningskraft og nogle grundlæggende kerneværdier, der jeg mener, der er meget, meget sunde, og som jeg meget nemt kan forlige mig med. Og det er måske noget af det allervigtigste, når man vælger virksomhed. Jeg tror, det handler meget om at ville være seriøs omkring de ting, vi gør for miljø, de ting, vi gør for medarbejdere, for hvordan vi opfører os i verden, hvad vi gør for børn, og hvordan vi rent faktisk også bruger både en masse ressourcer, både frivilligt, men også en masse virksomhedsressourcer og penge på at gøre godt, og vi har gjort det i meget, meget lang tid. Jeg tror, det er det, der gør, at vi konsistent leverer, og vi har børnene som vores rollemodeller i centrum. Det tror jeg har været det vigtige for os. Så konsistens og villighed til virkelig at bruge tid og penge over tid, det er det, der bringer det, tror jeg. Det er klart, at alting går ikke godt altid. Og specielt synes jeg, der har været ting omkring det her med, når man skal ændre ting og gøre ting mere digitale og skabe nogle nye kompetencer, så er der nogle af de ting, jeg synes, der har taget længere tid, end jeg kunne lide. Men grundlæggende synes jeg, at retningen på er går meget godt. Det med at skifte kompetencer i en virksomhed og få lavet om i organisationen, det er nogle af de ting, jeg synes, jeg nogle gange godt kunne tænke mig, at være gået hurtigere. Ja, det er jo nemlig rigtigt. Altså, børn er jo måske nogle af de mest fleksible. Det vi gør er faktisk, at hvert eneste år lancerer vi 60% nye produkter. Så det er jo en super mulighed for at få innovation og nyhed ind i porteføljen. Så 60% af produkterne er nye, men det er jo også en kæmpe opgave for os som organisation at have den innovationskraft, at vi altid og hele tiden kan bringe nye produkter, som er endnu mere innovative, endnu mere cool and fresh med børnene. Så det er meget gennem meget, meget stort skift i produkter, og så en meget stor involvering i marketing og content, og forsøge at være relevante hele tiden.